Godt op med Angelique. Jeg knækker nakken på hende, mand. Så, Ivan. Lad os nu tænke logisk, ikke? Prøv at se, hvordan hun allerede har smadret sine to børn der. Holder dem indespærret dag ud og dag ind. Ikke mere, mand. Ikke mere. Og hun har garanteret forfalsket det testamente. Hvis hun har, så finder vi ud af det. Vi skal bare væk fra hende, og hvis vi kan ødelægge hendes liv på vejen, så er det mere end fint med mig. Hun kommer ikke igennem den grisefest på torsdag, uden vi sætter en stopper for hendes tyranni en gang for alle. Er I med? Vi gør det, mand! Røskler! Ej, jeg er i syv sind. Påvirket. Splittet. Jeg ved godt, det er jeres rigtige mor. Men ikke på tide, at I bliver fri og får et rigtigt liv. Og vi er søskende. Uanset om vi har samme forældre eller ej. Ja, vi står sammen. Vi bliver fri. Seks mod en. Sådan. Ja. Nemlig. Hun kan ikke holde os nede mere. Nej. Det er os mod den latterlige møgshow. Sten for sten. En for en. Kom den knyttede hånd til syne. Skønt vejen er lange, håbet en glemte sang. Dag for dag, samme sag, ja vi kæmpede side om side. Som blomsten der bryder den tunge cement i grænserne. Tiden går, og for